Sand som materiale og ressource er faktisk noget, vi kommer til at løbe tør for på et eller andet tidspunkt. Faktisk er der flere stjerner i universet deroppe, end der er sandkorn hernede. Mit uendelighedstegn kan betragtes som et spørgsmålstegn, fordi jeg er interesseret i, om vi kan forholde os til uendelighedsbegrebet. Ligesom vi måske kan forholde os til den her uendelige mængde af sandkorn, som jeg nu går i. At det er så ubegribeligt, at man kan løbe tør for det. Vil vi tage ansvar for uendeligheden? Kan vi rumme uendeligheden i vores handlinger? Vil vi gerne have, at sandet for eksempel skal være uendelig, ligesom de mange sandkorn føles som uendelige?